Gud, jeg elsker bare at være i live. Jeg håber ingenting sker, der kunne ødelægge det her øjeblik. Hvad er det her? Den her del, hvor du siger, din mor, OMG, hun er sgu stor. Hvorfor kan man ikke spise glas, uden at folk dømmer en? Godt spørgsmål. Kan I ikke stoppe med at ankomme til festen? Bare i 5 minutter. Hvor var du, da Danmark var død? Jeg var i hus, æde Dorito, når mobilringen. Også Danmark er død. Benægt. Rollinger! Sej smiley. Farfar falder om. Djævlen opløser med ham. Dagen er reddet. Ja. Nej. Nej. Victor Sutter! Hvad sutter han alt? Enig! Nej, ja tak. Hvad han siger? Kan vi skrive kan ikke? Ja, hyggeligt. Ja, help step, I'm stuck, barn, jeg vader, nej, barn, jeg sidder fast i vaskemaskinen i min kælder ved bad. Det burde være omvendt, ja, han sidder fast i min kælder. Historien om spørgedreng er god, nej, ja, jeps, ja, spørgsmål, ja. Hvorfor ser vi aldrig Andreas familie i bøgerne? Det er normalt kun Kai og hans søskende. Hun er adopteret, fordi Kai er bedre. Nå, overall, hvad synes du så om Fatsvag Rumdyr Discord? Jeg er totalt enig. Dig, sub mig.